Og så hænger det på mig, eller hvad stiller du? Nej, Nana er her også. Hun plejer at være garant for nogle spørgsmål. Ja, det er svært, når man skal stille dem alle, men nu. Ja, nu går det godt, nu bliver det godt. Ja. Jamen, vi har taget We've Brought Joe Bell for all the English speaking. So we can practice your Danish. Cool. Yeah. Nana. På dansk til? Ja, på dansk, ja. Jamen, Niels, vigtig kamp i morgen aften. Hvordan har I ligesom brugt den her uge efter et hårdt nederlag søndag? Jamen altså, det gælder jo om at få sådan en kamp, som vi havde egentlig bare ud af kroppen rundt muligt. Det er egentlig det, vi har gjort, og så rette fokus lynhurtigt frem mod den her kamp. Så ugen har egentlig været sådan sat sammen, at mandag var day off, og så mødte vi ind i tirsdag og startede forberedelsen, det var så i går. Der er ikke lang tid til at forberede sig, når vi har så mange kampe, der kommer så tæt, men altså det er vigtigt, at vi parkerer de kampe, der er spillet, og så kigger frem mod næste opgave og næste kamp, og det er egentlig det, vi har fokus på. Og hvordan ser du så det her opgør i morgen? Altså, forventer du et anderledes Basel-hold for eksempel, end det vi så i kamp 1? Ja, det forventer jeg vel nok. Jeg synes, de var i Brøndby var de lidt mere afventende i deres spil, end det jeg ville forvente i morgen. Det er der ingen tvivl om, og vi ved jo af erfaring, at der er stor forskel på at spille de her europæiske kampe på hjemmebane og på udebane. Så jeg forventer, at det vil være et mere initiativt hold i spillet i morgen, end det vi så på Brøndby Stadion. Det vil jeg blive forventet. Og hvad gør du dig af tanker om, hvordan I skal gribe det an? Fordi I har resultater for svar, men man skal vel også passe på, at man ikke kommer og forsvarer i 90 minutter. Altså, så hvad for en balance bliver det også for jer? Ja, men det bliver en balance. Altså, men hvis vi kan spille en kamp, ligesom vi gjorde på Brøndby Stadion, så vil vi helst det. Og jeg har egentlig det udgangspunkt, at jeg tror, vi skal score for at gå videre. Så det bliver ikke sådan, at vi bare stiller os ned i eget felt, og så prøver vi at forsvare det, og så lige pludselig score det i mål, og så score det i mål mere. Det skal vi undgå. Så vi skal ud og spille forhåbentlig en relativt lige kamp, ligesom den var i morgen. Og i den anden udkamp, vi har spillet i Europa i den her sæson, der spillede I 3-5-2. Er det også noget, du overvejer i morgen? Ja, altså det kan være en mulighed. Jeg kan ikke sidde her og sige, at det gør vi bare. Men det er klart, at vi skal selvfølgelig vurdere, hvordan vi gør det bedst muligt. Og det er både i forhold til, hvordan vi selv vil have kampen til at udvikle sig, men selvfølgelig også lidt i forhold til modstandere. Men vi skal også passe på med, at vi ikke kommer ind til kampen med et meget defensivt udtryk. For som sagt, så tror jeg, at vi skal score, og derfor skal vi også sørge for, at vi har mulighed for at indgribe kampen. Det kan man også gøre med en trebakkæde. Det vi blev mester med en trebakkæde, så selvfølgelig kan det lade sig gøre, men det er den der balance. Nu har du Joe med, og de sidste par kampe har du spillet med både ham og Radosevic. Det ser ud til, at I gør noget lidt anderledes i opbygningsspillet. Kan du ikke lige prøve at forklare, hvad det er? Fordi det har jo fungeret ret fint. Ja, men det er jo... Ja, jo, altså... Altså, man kan sige, både Joe og Bella er jo nej, både Joe og Radosevic og Josef er jo en natur sekser. Altså, det er jo der, de er bedst, begge to, i virkeligheden. Så nogle gange så gør vi jo det, at vi kan vælge at lade Radosevic falde lidt ned i vores opbygning, og så lade Joe falde lidt ned fra 8'er til 6'er. Og det er selvfølgelig noget, vi arbejder en lille smule på. Det er ikke noget, vi gør sådan permanent, men det kunne selvfølgelig være en af måderne, også i forhold til, at vi så i vores restforsvar måske er lidt bedre positioneret, hvis vi skulle smide bolden.
Jeg har jo siddet på flyveren og set FC Basel mod Young Boys. De har lidt problemer med at score op foran. Det virker det til. Er du glad, når du ser sådan en kamp også, og ser, hvor skødesløse de kan være? Ja, du er i hvert fald ret i, at vi har analyseret den kamp, og den har vi set et par gange selvfølgelig. Men ja, altså det er jo fint nok, altså man kan sige, Basel er jo et sammensat hold, og der er rigtig mange nye spillere, og det tager jo ofte lidt tid, inden man helt finder sammen. Så selvfølgelig så, man skal ikke tage fejl af, at Basel har en masse dygtige spillere. Men det er klart at få det til at klikke, det tager nogle gange lidt tid. Okay, du kræver lidt på, altså nu kommer I med føringen, og du er inde på det der med, at man måske ikke bare stå og forsvare i 90 minutter den føring. Men sådan en stor klub som Basel, der kan jo også komme det der enorme pres, der ligesom kan blive negativt for dem, hvis ikke de får fundet det der mål, så de i hvert fald får bragt den på walkjord. Så har du nogle tanker omkring, at I måske godt kan tillade jer at afvente lidt i starten for at se, om den der modgang kan komme på den? Ja, det er en overvejelse, og igen så er det en balance, fordi vi skal også passe på, at vi ikke lader os trykke helt ned, fordi selvom at du ikke scorer som holder, hvis publikum ser, at du ikke har scoret, men at du har en fornemmelse af, at de sværmer rundt om vores mål hele tiden, så er jeg ikke sikker på, at de går i panik, eller den negative stemning, den udvikler sig, men vi er bevidste om, at for hver minut, der går, der bliver presset på den større og større. Det er vi helt bevidste om. Så er det også noget, jeg tænker det der med at ikke få et hurtigt mål imod, for eksempel. Altså, sådan at stå imod det første, hvad plejer man at tale om, kvarter eller sådan noget. Ja, det er klart. Det er selvfølgelig en nøgle. Jo? Ja. We're still here. Yeah, that's good. Joe, what do you expect from this game tomorrow? It's always different, as Niels say, playing away from home. Yeah, of course. Personally, I think it's going to be an interesting game. Obviously, both teams have got a little bit of taste of each other. So I think they understand us a little bit better and us to them as well. So, you know, I think it's going to be an interesting tactical game. For sure, a lot of intensity. But, you know, as Neil said in Danish, it's obviously a different game away from home. So, you know, we're going to welcome that challenge and make sure we're a little bit better for it. What do you think it will be different from the game in Brøndby? Well, of course, the main one is the fans. You know, not having the fans with us, obviously we're our travelling fans and they always make a lot of noise, so that's great. But, you know, I think playing in a new environment always poses different challenges. It's not something we're completely new to, but, you know, it is always difficult. So I think we're going to have to stay completely focused on what we want to do with and without the ball and kind of let those things fade as quickly as they can and just get focused on the game. Did you learn anything from the first game about Basel that you can use tomorrow night? Yeah, definitely. From a team standpoint, we obviously recognise that they're, you know, quite a technical team with the ball. But I think the most important thing for players to learn is how, you know, each specific player approaches their game. So it's good for me to see that, you know, midfielders play and play against them and recognise some of their strengths and weaknesses. So, you know, I think that's something tomorrow that all of us as a team are going to try to exploit. Joe, you have two former teammates in your own team now from Viking, Hekan and Sebulon. Mm-hmm. What's it like for you to suddenly get two teammates that you are quite familiar with? Yeah, it's really nice. Obviously, they're actually, you know, two of my good friends, and we were good friends in Norway as well. So it's always nice having guys on the team that you're close with and know well, especially from a football standpoint as well. I think we understand each other, you know, very well. You know, then saying that, I've been here, you know, 6 to 8 months now, and I've, you know, gained a lot of friendship and a lot of understanding to my other teammates as well. So, yeah, it's a nice boost, but I think I've also gained a lot of friends as well. Do you understand Danish? No, I'm struggling with the general. I do a little bit better with the football. But no, I did miss most of that. Okay. Er det blevet en ny klub, Viking, I henter spillere fra, så... Du skal gætte på, hvor nye angriber kommer fra. Jeg har sådan den ud. Nej, altså det er nogle gange, det er jo nogle tilfældigheder, der er i fodboldens verden nogle gange, og så kan man sige, det er også et spørgsmål om, altså vi henter jo ikke spillere fra Barcelona eller fra PSG, altså det kan vi jo ikke, så man kan sige, det er jo ligesom det niveau og den hylde, hvor vi henter fra, hvor vi skal have nogle spillere, som dels har niveau til at spille, men også
som man har råd til, og som man kan videreudvikle. Så at det så lige er tre for Viking, er nok lidt mere tilfældigt, end det sådan er en bevidst strategi. Det kunne godt være, at der var en eller anden kultur omkring den klub, eller der var en viden, I havde. Nej, altså jeg tror ikke, der er en kultur omkring det, men der er selvfølgelig en kultur omkring skandinaviske eller nordiske spillere, hvis vi må sige det sådan. Nu Joe er jo egentlig ikke sådan en, men Joe har jo trods alt så fungeret i den kultur i en periode, inden han kommer til os. Så det, altså, kulturelt er vi lidt mere sikre på det, når vi scouter i Norge og Sverige og den slags områder, fordi vi ved kulturelt, så passer det meget godt med den kultur, vi har i Danmark, sådan generelt. Niels, har I ørepropper med? Jeg synes, jeg har hørt lidt rygter om, at I forventer måske... vi er blevet opfordret til at have mulighed. Men vi bor voldsomt højt på hotellet, helt op på 13. og 14. salen, tror jeg. Så de skal fyrværkeriet og raketterne skal højt op i luften, for at de forstyrrer os. Men vi forventer, der kommer lidt. Sidste spørgsmål for mig. Hvor vigtigt er det for jer at gå videre? Altså, I kan jo være positivt, eller I er seedet i en playoff-runde. Det er ikke så tit. Det er en mulighed for Brøndby. Altså. Nej, altså jeg gør altid lidt grin med Schultz, når han i de der primatsinterviews spørger mig, hvor vigtig er den her kamp, eller hvor vigtig er det. Du må også godt gøre en rigtig vej, så hvor vigtigt, altså det er jo, vi vil rigtig gerne videre, og det vil være en kæmpe, det vil være en stor bedrift, synes vi, faktisk, hvis vi kommer videre for to kampe mod Basel, og så er du ret i, så vil sige det i den sidste playoff-runde. Det er ikke, at det bliver nemt, men det er jo, altså, det giver os da bedre muligheder på hånden. Så det er super vigtigt for os, og det vil vi rigtig gerne. Og vi er jo en klub, som har en selvopfattelse af, at vi gerne skulle spille i Europa. Og hvis vi kan nå et gruppespil i år igen, så vil det være 2 år i streg, at vi når et europæisk gruppespil, og det vil være godt. Jeg tænkte bare lige, altså, du arvede jo en del af den lidt dårlige europæiske statistik. Det var jo lige her, hvor det 11 nederlag i træk, som du desværre selv var med til at udbygge gruppespillet sidste år. Altså, kan du mærke nu, hvor I har vundet 4-0 over det polske hold, vi har slået Basel hjemme? Altså, kan du mærke en eller anden vind eller stemning omkring de her europæiske kampe nu i den sidste sæson? Altså, hvis jeg skal svare, ærligt, jeg kunne sige. Altså, jeg tror, altså, der er ingen tvivl om, at europæiske kampe betyder ekstremt meget for Brøndby, og vi kan jo se, hvad det er for en stemning, vi har på stadion, hver gang vi spiller hjemmebane i et europæisk kamp. Vi har også gode stemninger til Superliga. Der er sådan et eller andet, der en anden fornemmelse af, der er et eller andet magisk over det, når vi spiller de her europæiske kampe, så det kan vi selvfølgelig godt mærke. Jeg tror også bare, at vi skal være ærlige og sige, at de hold, vi mødte i sidste sæson i Salzburg i en play-off, Champions League play-off, og så de tre gruppekampe, altså, det var modstandere på et andet niveau end med alle respekt på Polen, og faktisk også med alle respekt Basel. Så det er blevet lidt nemmere for os nu i den her kategori, den vægtklasse, vi kæmper i lige nu, vil jeg sige. Ja. Joe, last question for me. Can you feel some sort of, like, in the team that you want revenge after the bad defeat in Parken on Sunday, like you want to prove something? Yeah, definitely. I think the result on the weekend was, of course, not what we intended for, not what we worked hard for, but yeah, I think there's a sense that we want to redeem ourselves for the fans, because that's a big incentive for how we approach the game and how we want to play and why we work so hard to try to do well. But yeah, it's an interesting dynamic now where you play the league and European games, and they're obviously separate competitions. So you have to try your best to be completely switched on for one game, and then put it behind you and move on to the next one. So in relation to this Basel game, you have to look back to the game on Thursday, what went well and what didn't go well, and how we want to improve that for this game tomorrow. So yeah, of course there'll be a little bit in the back of your mind that you want to do much better for the team and get a result for the fans. But yeah, the number one thought right now is Basel, and you kind of have to put a pause on the Superliga.
Jeg er ude. You're out. Palsen, er du også ude? Jeg er også ude. Du er også ude. All right. Jamen, vi har ikke nogen kombination for det. Nej, vi har ikke nogen derude. Jeg think we are vi klarer det hele. Okay. Tak skal I have. Især til 12.